man kan lave en blok, som man kan bruge flere steder i sin tegning. Her har jeg et indvendig dør, som jeg vil bruge flere steder i min tegning. Jeg går herover og laver en blok. Klikker her. Her fortæller jeg navne på den blok, og det kan jeg så kalde indvendig dør. Og her er det indsætningspunktet, jeg skal fortælle den, hvor det skal være. Og jeg klikker her i Big Point. Og mit indsætningspunkt, det kan for eksempel være punktet der. Jeg klikker her. Så skal jeg udpege objektet. Døren skal jeg udpege, så jeg klikker her. Og laver en ramme omkring emnet. Klikker der og her. Derefter trykker jeg Enter. Og nu er der blevet et lille billede af min dør her. Og derefter kan jeg trykke OK.